Rasmus Helund, 2D, matematikaflevering 13. I den her matematikaflevering, der blev vi startet med at få at vide, at vi skulle lave øvelse 48 i vores arbejdsbog B1. Og til at starte med at lave den her opgave, der vil jeg bruge reglen, der hedder kvadratsætning 2. Den her regel, den går ud på, at har du kvadrat på en toleddet størrelse, så vil kvadratet på første led plus kvadratet på andet led minus et dobbelt produkt, det vil så være dit resultat. Og det vi så får stillet her, det er, at vi har parentes start 3w minus 5 parentes slut i anden. Nu sætter så de her parenteser over for hinanden, fordi det er det, jeg skal starte med at gøre. Det er det andet her, det står for. Står det skal ganges med sig selv herinde. Så der er det over for hinanden, og så ganger jeg så ind i parenteserne nu. Det vil sige, at jeg siger 3w gange med 3w, 3w gange med minus 5. Så siger jeg så minus 5 gange med 3w, og minus 5 gange minus 5. Det her, det vil så ende med at give 9w i anden, minus 15w, minus 17w, plus 25. De her minus 15w, det er som et dobbelt produkt, fordi som man kan se, så får jeg dem jo 2 gange også. De er så minus med hinanden. Det så vil ende med at give slutresultatet, det vil så være 9w i anden, minus 30w, plus 25. Jeg har 3 opgaver tilbage, og de sidste 3 her, der vil jeg bruge kvadratsætning 1. Reglen for kvadratsætning 1, det er så, at kvadratet på en toleddet størrelse er kvadratet på første led, plus kvadratet på andet led, plus det dobbelte produkt. Og det får jeg så her. Jeg får stillet ligningen parentes start 7t plus 9 parentes slut i anden. Ligesom før heroppe, så sætter jeg parentesen over for den, og jeg ganger ind i parentesen. Det er på præcis samme måde som heroppe. Det vil sige, at jeg siger 7t gange med 7t, 7t gange med 9, 9 gange med 7t, og 9 gange med 9. Det vil så ende med at give 49t i anden, plus 83t, plus 83t, plus 81. Og som man kan se, forskellen på de to her, det er, at her der bliver det dobbelt produkt, det er negativt. Her der er det positivt, og det er derfor man bruger kvadratsætning 2. Det er fordi, at man skal så plusse det dobbelte produkt. Og når du gør det, så vil du ende med at få 49t i anden, plus 126t, plus 81. Og det vil så være slutresultatet for den her. Så har jeg så den næste her. Jeg vil også bruge kvadratsætning 1 der. Det vil ende med at give jeg starter lige med så ligningen. Parentes start 10 plus 7x parentes slut i anden. Og jeg kører det præcis samme som heroppe, hvor jeg igen ender med at få det dobbelte produkt, hvor det er positivt. Jeg ganger bare ind i parentesen, og det vil så ende med at give 49x i anden, plus 180x, plus 100. Og det er helt samme igen her. Det er det jeg gør. Det er, at jeg får stillet ligningen, parentes start, 2x, plus 1, parentes slut i anden. Parentesen over for hinanden, ganger ind i parenteserne. Jeg ender med at få et dobbelt produkt, der er positivt. Og af det, så vil jeg så ende med at få slutresultatet, 4x i anden, plus 4x, plus 1. Det gik lidt hurtigt her med de sidste to, men det er fordi, de var mindre betydning, fordi at det er jo egentlig det samme, som jeg gør her. Nu er jeg så kommet til øvelse 302. I øvelse 302, der får jeg stillet 2 ligninger, som jeg så skal løse. Den første ligning, jeg får stillet, det er parentes start. X minus 3, parentes slut, i anden er lige med 25. Det første, jeg gør med den her, det er, at jeg sætter den i rod. Når jeg sætter den i rod, så får jeg så fjernet de her i anden. Men når jeg sætter den i rod, så skal jeg så også det her, det skal både blive plus minus, de 5 her. Fordi 25 sætter i rod. 5 gange 5, det er lige med 25, men minus 5 gange minus 5, det er også lige med 25. Derfor bliver det plus minus 5. Så ender jeg så med at få x er lige med minus 3, er lige med x minus 3 er lige med plus minus 5. Jeg rykker så de 3 her, de minus 3, dem vil jeg så have over på den her side, så jeg plusser med 3 på begge sider. Og nu står jeg så med 2 løsninger. Jeg står med løsningen x er lige med 5 plus 3, som så giver x er lige med 8. Og jeg har løsningen x er lige med minus 5 plus 3,
som så vil give x er lige med minus 2. Nu har jeg fundet to løsninger, 8 og minus 2. Så sætter man så ind i det her koordinatsystem, jeg har her. Det jeg gør, det er, at jeg sætter en kvadrat op her. Eller sætter en firkant op, hvor det her, det så ved 25. Så den så skal være lige med. Og det jeg så kan læse, det er, at der hvor den her, den skærer på 25 på y-aksen, det er ved minus 2 og 8. Og det, der kan jeg så udlede, at mit resultat her er korrekt. Fordi at det var netop det, de skulle lige med. De skulle lige med 8 minus 2 på y-aksen. Jeg prøvede også lige at solve, for at se om jeg havde fået det korrekte. Og det viste også, at jeg havde fået det rigtige. B'eren havde så forstillet med ligningen parentes start 2x minus 3 parentes slut i anden er lige med 25. Ligesom før, jeg tager og sætter det i rod, og igen, så får jeg så det her plus minus 5. Ligningen her, den kommer til at hedde 2x minus 3 er lige med plus minus 5. Igen, så vil jeg have de her 3, dem vil jeg have overstå på den anden side, så på begge sider, jeg plusser med 3 på begge sider af lighedstegnet. Så jeg får så 2x er lige med plus minus 5 plus 3. Og så har jeg så mine to løsninger igen nu. Fordi jeg igen har de her plus minus. Jeg har 2x er lige med 5 plus 3. Og det vil så give 2x er lige med 8. Der er lige lavet en lille fejl. Og så tager jeg så og dividerer de her 2 på begge sider. Og så vil jeg så ende med at få x er lige med 4. Og min anden løsning, det er 2x er lige med minus 5 plus 3. Jeg plusser så med de 3, så får jeg så 2x er lige med minus 2. Jeg dividerer med 2 for at isolere x 100%. Og så ender jeg så med at få x er lige med minus 1. Og der har jeg så fundet de her to løsninger, 4 og minus 1. Og igen, så tager jeg så og borer en graf til at bekræfte det resultat. Jeg tager igen en firkant og sætter op ved 25. Og jeg kan se, at den bliver minus 1, og den bliver 4. Og det bekræfter så, at min resultat er korrekt, og igen så prøver jeg at solve. Så den her, den bliver egentlig løst. De to opgaver her har jeg egentlig løst ved at isolere x. Og sidste opgave, det er så opgave 329, hvor jeg uden brug af et CSS-værktøj, det kan fx være Maple, der skal jeg så finde tangenten for ligningen i punktet 1 og funktionen er 1. Den ligning jeg får givet, det er 2x plus 1 over 3x plus 1. Og så først, så vil jeg så regne fx ud. Eller det er egentlig fx0, som jeg skal regne ud. Det har jeg ikke lige fået skrevet, men det jeg så gør, det er at den her fx her, jeg sætter så, som jeg skriver her, jeg sætter x til 1. Og man kan se, de x jeg havde her, de bliver så sat til 1. Og igen 1 her. Og igen 1. Det er mig, der lavede en mindre fejl der. Vi glemmer at skrive 1. Det beklager jeg. Nu skal jeg så regne fx ud. Og det her, hvor den bliver, det er her, hvor den bliver sværere. Fordi det jeg så skal nu, det er, at jeg har den her. Hvis jeg har ligningen fx, så gælder det, at gx over hx, det er lige med f mærke x, hvor du så tager hx gange g mærke x minus gx gange h mærke x over parentes start hx parentes slut i anden. Og for at regne det ud, så skal jeg først have hx, og jeg skal have g mærke x, og jeg skal have gx, og jeg skal have h mærke x. Jeg starter med at regne min gx ud. Gx, det kan jeg se, det er det stykke heroppe. Det jeg så gør, det er, at jeg sætter 1 ind på g's plads. Så der egentlig kommer til at blive g1. Jeg lige skal sige. Og det kommer så til at blive 2x plus 1, fordi det er det stykke heroppe. Skifter x ud med 1, så kommer det til at stå 2 gange 1 plus 1. Og det kommer så til at give 2 plus 1, som er så lige med 3. G mærke x
der differentierer jeg. Det betyder så, at x og plus 1 forsvinder. Hx, der gør jeg egentlig ligesom det her. Jeg tager bare det stykke hernede. Det vil sige, at jeg tager de 3x plus 1, og så tager jeg og skifter x ud med 1, og det kommer så til at give 4. H-mærke x, det kommer til at blive 3x plus 1, og ligesom herop ved gx, eller g-mærke x, der differentierer sig, og x plus 1 forsvinder. Og det betyder så, at den kommer til at give lige med 3. Nu skal de her tal så sættes ind i den ligning her. Den der. Som jeg så har fortalt dig heroppe. Og det kommer så til at blive 4 gange med 2 minus 3 gange 3 over 4 i anden. Udregnet, der kommer det til at blive til 8 minus 9 over 16. Og det kommer så til at blive til minus 1/16 del. Så det vil sige, nu har jeg så fundet ud af, at min f-mærke x, den er lige med minus 1/16 del. Nu skal tangenten t, har jeg kaldt den. Normalt så kalder vi den for y, men jeg har valgt at kalde den for t. Tangenten, det er lige med f-mærke x0 gange ind i den her, der hedder parentes start, x minus x0, parentes slut, plus fx0. Og de her f-mærke x0, det var det, jeg regnede her. Det kommer til at blive minus 1/16 del. Og det så ganges ind i det her, der hedder parentes start, x minus 1, parentes slut, plus 3/4. Og de her 3/4, det var det, jeg regnede heroppe. Det var det, jeg regnede ud heroppe. Hvor jeg bare regnede den helt almindelig ud ved min f1. Der. Det jeg så gør her, der, når du ganger minus og minus, så får man så plus. Så det vil sige, at jeg ender med at få minus 1/16 del, x plus 1/16 del, plus 1/4. De her 1/4, den ganger jeg så med 4 på begge sider her. Så jeg vil ende med at få 1/16 del x plus 1/16 del plus 12/16 del. Grunden til at gange med 4, det er fordi jeg kan ikke plus ind i en brøk, hvis de har den samme nævner. Den del her, den er egentlig unødvendig. Det jeg sender med at få, det er tangenten, den er lige med minus 1/16 del x. Sidste der. Plus 13/16 del. Den her graf tangenten, det skal lige siges, at det er ikke en, som jeg selv har lavet. Men det er fordi, at der er en eller anden grund, så gad mit Maple ikke at virke. Og det kunne, det vidste jeg ikke hvorfor. Alle de andres Maple, det gav nemlig det her resultat. Så jeg har så fået, den her graf, den skal lige siges, jeg har fået den fra en anden person. Fordi mit Maple, det gav et mærkeligt resultat, når jeg skrev den ind. På trods af, at jeg skrev den samme tangent ind, som de andre. Så den her tangent, den har jeg så fået af Julian, skal lige siges. Så selvom vi skrev det sammen ind, så fik vi noget forskelligt. Og det var egentlig derfor, jeg fik den af ham. Men det var egentlig det, og undskyld for de små fejl, men der var lige et par stykker undervejs.